desværre kan jeg ikke tage den. Fordi du har lavet det i byen, opholdt sig også i Paris. Og selvom jeg har læst her i udstillingen, han kunne faktisk ikke lide den larm og den stok, han blev ude på landet, så kan han næsten ikke undgå andet end at have hørt noget fransk musik. Og vi vil spille noget allermest populært, man overhovedet kan komme i nærheden af, når det drejer sig om fransk musik fra den der tid. Det vil være to havaner, altså jeg finder det første år. Det er Forrest Havane, som er et fantastisk dejligt stykke, og som jeg sagtens kan forestille mig, at Kyn er blevet inspireret af. Det gør vi i hvert fald, når vi spiller. Jeg håber også, at I kan lide det. Det er Gabriel Forrest Havane. Thank you.
skal selvfølgelig også tilbage til Danmark, og en række kommunister er jo, kan man sige, tager deres start her i 1800-tallet sammen med Wilhelm Kühn, og nogle af dem vil I kende. For eksempel vil vi gerne starte med at spille et par sange af Carl Nielsen, Thomas Lapp og Weisse. Og den første, det er faktisk, det er Vita med det. Så det er noget passende i det. Thank you.
som jo også i her på det her tidspunkt i 1800-tallet indledte sin karriere, og som helt sikkert har været en del af, kunstnermiljøet omkring Wilhelm Kühn. Det har vi ikke noget dokumentation for, men der er ingen tvivl om, at med de to stykker, vi spiller af Carl Nielsen her, det er nogle af dem, der var hans gennembruds musik, og det har også været en del af Wilhelm Kühns musikalske baggrund på det her tidspunkt. Og vi vil spille to stykker. Det ene er en elverdans, og det andet er... Ternernes dans.
Det vil så være en afstemning omkring her. Men det er noget, vi har gravet frem i forbindelse med den lille koncert her. Af en af datidens meget store komponister, som hedder Fini Henriques. Thank you.
service plans er imens. Den første del af anden kvartal, hvor komponisten Giuliani skrev en masse egen kammermusik. Og det bliver en lille allegretto. Tak for det.